What's up, bro? Det har jeg lige haft tilbage igen. Og ja, nu er vi lige lidt tættere på at være hjemme med Cody. Og hvis I tænker, hvor jeg er henne i den store hvide verden, så er jeg i Nordjylland. Så langt op, som man næsten overhovedet kan. Langt op og vestpå. Så vi kan finde lidt andet. Vi løber lige lidt. Hans mor er hjemme. Det er der altid noget. Så vi kan finde ham Genesis. Så ser om han er hjemme. De små biler er der i hvert fald. Nå. Kig her. Hans cykel, den er der i hvert fald også. Nå, nu er vi her. Jeg er tilbage lige om lidt igen. Med eller uden til at sidst, tænker jeg. Nej, måske. Ses så længe.